Hej så. Nu vil jeg vise et lille skub vi har, hvordan man kan lave, stoffer herinde på den her 5 server på ZFX. Det første man gør, det er at man går ned til de her planter her, og man skal selvfølgelig have poser på sig. Og der er forskellige sådan farver af dem der du kan købe, og så har du noget spray. Det eneste du gør, det er at du går herned, så trykker du på at plante dem. Altså når I planter, så vokser de sådan helt automatisk. Og det så når du skal vokse, så skal du huske at holde øje med, når det er at, når det er at den begynder at vokse, så du kan se, at der kommer der kommer et dyr i, så, er der sådan nogle, så skal du huske at bruge din sprayting, så sprayer du alle dyrene væk, og når du har gjort det, så går man herover, og så, så går man herover, og så kan man nemlig herover pakke dem, eller man kan sådan pakke dem i poser, og så sælge dem, og så her, der kan man nemlig presse dem til sådan en stor brick, sådan en kæmpe mursten-agtig. Og det der er med dem, det er, at du kan nemlig få forskellige sådan, variation, eller sådan tal på, hvor god det er. Du kan få dem på 100%, 90%, 80 og 85. Du kan få dem på nogle forskellige procenter, sådan, hvor gode de er. Og så når den er vokset, så skal du også, husk, så skal du sådan huske at holde øje med, hvis du planter flere på en gang. Husk at holde øje med, om der kommer dyr, fordi hvis der kommer dyr, det bliver meget dårligt at gøre det på den måde. Så jeg tænker, nu venter vi lige på, at den vokser, og så kan jeg lige vise jer, hvad man skal gøre, hvordan man skal, når man skal fjerne, fordi du skal nemlig selv plukke dem fra. Og jeg skal også lige, når jeg har plukket dem, så kan jeg lige vise jer, hvordan man kan pakke dem. Og det er meget vigtigt at holde øje med, nogle gange lige kigge, og så lige holde øje med, hvor lang tid der er tilbage, før at man går i gang. Man skal helst sætte den op, man skal have den på de 100%, hvis det man den er 100% færdig, og, og det hele. Og for at man skal kunne lave det her, så rundt på mappet, der står måske nogle container rundt på mappet, eller nogle steder. Så går man ind af containeren, og, og så går man ind af containeren, og så går du ned ad sådan trappen. Jeg kan lige prøve at vise, hvordan det fungerer. Se. Og nu går vi lige ud. Se. Du går ind af container. Du går til, der er sådan 2 container her. Og så hen til containeren. Så skal man lige trykke næven. Gør vi forfra. Går man herover, så åbner man døren for at gå ind, og så når man går ind, så kan man gå ned her. Og så kommer man ned til det her. Ja, der kan vi se, den er allerede vokset. Og der skal vi lige spraye, fordi der er dyr på. Så sprayer vi. Og alle de der dyr, de går væk, sådan der. Og så den 100% skal vi til at collecte, så når du skal collecte, kan du se en grøn cirkel, en grøn streg rundt om hele de der prikker der, du kan også rykke lidt i dem. Og så når du har taget dem, så vil planten automatisk forsvinde, som nu, så er den forsvundet. Så har du det du skal bruge, der har du lige fået ud af dem. Og der kan du vælge om du vil smide dem her i, press den til en brick, eller du vil pakke dem. Og for at pakke dem, der gør man sådan her, tager man en af poserne sådan der, og så lægger man den i sådan der, for at pakke dem. Men for at man skal gøre det herover, der har jeg så ikke nok, men der
Der gør man bare lidt samme, man smider malt i. Der tager man 4 poser, hvis man har 4, så lægger man bare i her. Sådan der, så er det lagt i. Og så kan I nemlig se, når I åbner inventoryet, at de er, så har jeg 5 af dem, og når jeg tjekker på dem, så er de 95% quality. Og det er 5, og det er sådan okay godt, og så det er forskelligt for hvor meget, hvor godt de bliver, når det er, du laver dem. Altså, ja, det her, det er en af de første steder, jeg ligesom viser lige nu. Og det her, det er andet sted, jeg vil vise jer. Det er bilforhandleren scriptet. Hej så, velkommen igen. Nu vil jeg vise jer, hvordan man henter biler hjem med vores script, med vores bilforhandler script. Så vi åbner bilforhandleren, går vi op på vehicles, og så trykker vi på, at vi vil gerne hente, den her til 32.000. Så trykker vi place order. Vi skal bare have en af dem. Så placer vi den, så er den confirmed. Så vi har gjort det, går vi herude, og så holder der en lastbil herude til os. Hvad? Det er lige mig, der lige sover, så undskyld gutter. Jeg skal lige start delivery. Car trailer, sådan der. Yes. Se, så når vi har gjort det, gør vi sådan der, start delivery. Sådan der. Så har vi start deliveryen, så skal vi ud og hente lastbilen, som er herude foran. Nu skal det vise direct sell. Og så går vi op i lastbilen, og så kører vi. Og så kører vi ned og henter den, man får en GPS, når man skal ned og hente den. Og så kører vi. At vi skal have, man skal hele vejen ned til, hvad hedder det, havnen. Vi skal hele vejen ned til havnen og hente dem, og så holder en stor trailer hernede, hvor man så skal hente dem, og så kører man tilbage igen, og så bliver den leveret. Når man har leveret den tilbage til bilforhandleren, så er den inde i kataloget, så man kan spørge efter den og købe den af en bilforhandler. Og det er sådan, altså for at sælge den, der går bare hen, så finder du den bil, du skal bruge til dem. Og så, finder du deres navn eller ID. En af de to ting, der finder du dem. Og når du har gjort det, så, så skal de lige skrive under på, bare lige skrive under på, at de vil købe bilen. Når de har gjort det, så har de fået bilen. Ja, og det er sådan en stor trailer, man skal hente, når man skal hente biler. Der er sådan en meget stor trailer, man skal hente. Den holder lige her om. Det er der holder den store trailer, jeg skal hente med en bil på. Hey, så skal man lige huske at bakke under traileren. Sådan der. Og så skal man bare køre tilbage igen med alt det, man har bestilt. Og hvis nu man siger, at man har bestilt flere biler end kun én. Du kan også være heldig. Du kan også være uheldig at bestille mange biler, hvor du skal ud og være flere, der kører på en gang. Hvis der ikke er nok biler på, der er plads til 6 biler på hver vogn. Og så er det bare med at køre hele sådan stille og roligt hele vejen hjem igen.
Altså jeg håber at I synes at det jeg viser, det er noget I synes der kunne være spændende og eller om der er noget mere I måske vil se mig lave, altså. Altså der kommer flere forskellige ja, vi kommer til at vise lidt mere af byen, sådan med, hvad vi har i byen og det hele. I skal nok få en god oplevelse på, hvad I sådan kan møde, eller sådan, hvad I kan se på serveren, hvis I har lyst til at joine Setbix. Setbix er 16 plus, men der er ikke nogen aldersgrænse på lige nu. Der er aldersgrænse, men der er ikke whitelist på lige nu, så I kan sagtens bare join serveren, og så hoppe ind på serveren. Så hvis jeg har nogle kammerater, nogle venner, nogen I kunne tænke jer at spille på en fed server på, så vil jeg anbefale Setbix. Vi er daglige, vi er daglige folk på serveren, der er klar til at hjælpe og støtte og det hele. Vi er klar til det hele. Hvis så kommer her og parkerer dem, så trykker man E for at så har vi leder bilen. Og når man har leder det, så kører man bare ind her, og så kan man se, du kan bare høre forbi, så kan man se, den er hjemme. Ja, man kan se, hvor mange penge man har, og så kan man se salg. Det der er salg til nogle forskellige, hvad man har solgt til og alt muligt. Og så hvis man gerne vil kigge på bilerne, så har vi et katalog hernede, hvor man kan se, nu man vil gerne kigge på den der, så kigger man på den der. Og man kan også kigge på bilerne herinde og prøve at købe mig det hele. Men det var andet sted på den her gang, så velkommen til tredje ting jeg vil vise jer nu. Det er vores mekaniker-script vi har inde. Så det vi gør, det er, hvis du er en normal person, så kører du herhen. Kan du customize din bil, kommer en menu frem, og så tænker du, jeg vil gerne have lavet et eller andet, så du kan selv vælge hvad du gerne vil lave på bilen og alt muligt. Og så har vi en tablet, som os mekanikere vi kan åbne. Og det vi kan her, det er at der kan du se order og det hele, og så hvis du lige connecter bilen der, det kan vi se, så skal vi trykke dyno test. Vi kan tage lidt det hele. Vi kan også tjekke om den er nitro, eller om den skal have tune, eller hvad den skal have. Og så er der herover der plejer der at være en folk kan købe nogle forskellige ting, men herover der har vi herover der kan man hente motor. Den herover der er både motor og forskellige slags motor. Og så over i den anden herover der har vi til sådan, hvis du skal lave service for bilen, så er det bare sådan det her. Her der har vi lidt det hele til filter og lidt af hvert. Og altså når man får en ordre, skal du selv tage din del, og du skal sådan selv holde din del i hånden. Og så her, så proppe den ud i bilen. Jeg kan lige prøve, nu gør vi lige sådan her. Se, nu skal I se her. Så vi frem, så bestiller vi gerne vil have cosmetics. Det vil vi ikke, det er ikke den, vi skal ind på. Der kan man bestille det hele, så hvis man går ind på den her tablet som mekaniker her, så det du gør, det er at du går ind her, så connect du bilen, den bil du skal fikse. Du kan se tuning, der kan du se den har det hele, og du kan se den har en V12, og nu trykker vi fjerner V12'eren. Så har vi V12'eren her, så skal vi trykker vi for at gøre sådan der, enter, og så skal du, når du gør det, så gør du nemlig sådan, så skal du nemlig fjerne, tingene fra den.
Det samme gør du, når du skal det samme gør du, når det er, du skal, lave bilerne, der skal du også gøre sådan her. Hvis du skal lave dæk, eller du skal lave, hvad end du skal lave på den, så skal du også gøre det her. Ja, det tager lige lidt tid at fikse det, fordi det er sgu meget hyggeligt at lave det her. Men det er fedt sgu, jeg kan lide det. I sådan der, så har jeg fjernet motoren. Så kan der stå en stål. Se, så kan man sige, at du ikke har den på dig. Det er også rigtigt nok. Så går man herover. Og se, så tager man motoren. Vi skal en V12'er, bang. Skal jeg bare en. Sådan der. Der er en V12'er motor på mig. Du går over til bilen igen. Og så connecter du bilen. Sådan der, sådan connector. Så går jeg en tuning. Vi skal have en V12'er, bang. Og så er det samme du skal, det er at gøre det en gang til det her. Hvor du så fikser bilen. Og der er det meget smart, at du kan både male, du kan lidt det hele med sådan her noget. Ja, altså jeg kan godt lide det på den måde, at man skal hente delene og alt det, for jeg synes faktisk det er meget fedt, at man har gjort det på den måde. Sådan der, så er metaller i. Og så skal man lige huske at gøre sådan her. Connecter den i, og så vil jeg gerne have, at man betaler. Og det er også noget, man skal huske at gøre, når der er med en mekaniker, så lige huske at betale. Så går man ind her, så trykker vi home. Så trykker vi investigate, så der er en motor der, yes. Der kan man så ændre prisen selv, hvis man har løst med den, så bare en, bang, selv, læg lager, hans, sådan der, så har jeg fået den på en, og så gør man sådan der. Og så når du har betalt den, så er du good to go til at køre, og så er din bil fikset. Så det var lidt om den her mekaniker her. Jeg håber, at I synes, det er nogle fede ting, vi har inde i byen. Jeg synes primært, det er nogle fede ting. Så jeg håber, at I vil tage godt imod det, jeg har vist indtil videre, og I synes, at det ser spændende ud, det vi har inde i byen, og jeg håber, at I vil joine Zvex. Vi søger rigtig mange ting lige nu. Vi søger lidt politi, mekanikere, nogle bander, læger, ejendomsmælder og noget revisor og nogle advokater. Bare lidt til, så vi kan få lidt gang i byen, altså. Så jeg håber, at I vil tage godt imod det. Og jeg vil bare sige tak, fordi I så med i den her video. Det kan være, at der kommer en anden video, hvor jeg viser nogle andre ting en anden dag. Men lige nu, der er det her starten på lige hvad det er, vi viser først. Første runde skal der komme en anden runde. Tak fordi I så med, og peace.